Mitt navn Chris Antoki. Jeg 32 år gammel, og jeg kommer fra Rumænien. Jeg kom til Danmark i april 2008, og det var på grund af noget studie. Efter jeg blev færdig på gymnasiet, der fik jeg en mulighed for at komme her til Danmark og begynde sådan noget toårigt uddannelsesforløb på landbrugsskolen i Borges nær Skjern. Jeg har været på en rigtig god rejse her i Danmark siden 2008, da jeg startede på uddannelsesforløb inden for landbrug. Lige bagefter har jeg landet mit første kontorjob, skal jeg sige, på Aquatech Solutions også i Vejle. Og kort efter, der har jeg landet mit drømmejob på Siemens Gamesa, til Siemens Windpower, det hed dengang i 2016. Det, der har været svært for mig, da jeg kom til Danmark som en ung dreng på 18-19 år gammel, jeg var dengang, at kunne klare mig selv. Jeg kom ud af min forældres omkreds og mine gode venner i Rumænien, og nu skal jeg stå alene og klare mig selv i Danmark, et land, 3.000 km hjemmefra. Det har også været svært for at komme ud i kontakt med danskerne, fordi jeg ikke kunne sproget. Og det har ikke været nemt. Det var rigtig, rigtig svært for mig. De første to år det har været rigtig svært for mig. Det har været mange gange, jeg gik i tanke om, at jeg skulle vende hjem tilbage. Men min far faktisk var virkelig støttende. Det, der betød rigtig meget for mig, det var min tidlige kollega fra min arbejdsplads, som tog mig med til training, fodboldtræning. Og kort efter nogle uger, så kom jeg også til klubben og var en del af en klub op i Levi. Derfra har jeg min trøje med nummer 7. Jamen, det har betydet rigtig meget, fordi jeg kom til at lære mange mennesker, mange nye folk i klubben, som vi var ude og hygge os og få nogle bajer også. Så det var rigtig fint at netværke med nogle folk uden for de rumænske venner, jeg havde dengang. Jeg har så i dag en stor netværk faktisk omkring mig, og den måde, jeg skaber relationen, det er jo gennem relationer med folk. Det er jo gennem mit arbejde, gennem den rumænske danske forening, vi har her i Vejle, men også gennem mine venner. Rumænsk Dansk Kulturforening har jeg været med til at starte helt tilbage i 2018. I Rumænsk Dansk Kulturforening, der møder vi for at fejre de helligdage, vi har. Nogle rumænske helgedage, men også nogle danske helgedage, hvor vi prøver at spise sammen rumænske retter, men også nogle danske retter faktisk. Så sidste år har vi også været med til at samle affald her i Vejle, to lokationer. De kompetencer, som har hjulpet mig for at skabe gode relationer her i Danmark, det er at have gode sociale evner og være i stand til at kunne kommunikere med folk på kryds og tværs. Og være troværdig for at kunne skabe tillid til folk i mit netværk. Men også at vise empati til de andre folk og høre efter, hvad de siger. Og være støttende og være engageret. Men bygge sådan en tillid mellem de to personer, som kommunikerer. Det, der har haft en stor indflydelse på mig, på min egen motivation, det var jo nogle motivational speakers, som tidligere i 2013-14 stykker, der var på uddannelse. Men især Richard Branson, som faktisk, jeg har mødt ham i Odense, og der var jeg med til at se på ham, med at snakke. Han havde så meget passion på det, han talte om. Og det, jeg tager med fra Richard Branson, det er at have en retning i livet og gå efter det. Jeg startede en hobbyvirksomhed tilbage i 2019. Den hedder CV Taylor, faktisk. Og den har jeg skabt, fordi jeg vil gerne hjælpe jobsøgerne med deres ansøgning og deres CV og interview coaching. Og prøve at hjælpe dem, som har problemer med at sælge sig selv til arbejdsgiveren. Ja, der har også været en kritisk tidspunkt i mit liv tilbage i 2012. Der blev fyret et par uger før jul, faktisk. Så jeg vidste ikke, hvad jeg skulle, men der var heller ikke nogen, der ville ansætte mig omkring jul eller i det nye år. Så det var en svær beslutning, jeg skulle tage. Men jeg har besluttet mig dengang, at tage en uddannelse
Så blev det til logistik og supply chain management her i Vejle. Så var det der, jeg havde brug for at tro på mig selv, at jeg kan noget andet. Og så var det min beslutning at starte på uddannelse lige efter nytår. Jeg har haft en drøm for at arbejde på Siemens Gamesa, altså tidligere Siemens Windpower, siden jeg var studerende på Erhvervsakademiet Lillebælt. Så det var rigtig vigtigt for mig til at arbejde inden for sådan en grønnere industri og grønnere område, hvor man også har mulighed for at udvikle sig professionelt og personligt. Min fremtid, altså personligt, vil jeg gerne nyde livet her i Danmark, vil gerne blive boende her i Danmark sammen med familien, vil gerne besøge det norske fjord, og få muligheden en dag for at opleve det der nordlyset i Norge. Det er super godt at gøre det. Og fagligt er der uden tvivl, at jeg vil gerne fortsat arbejde på Siemens Gamesa for at kunne bidrage til en grønnere fremtid for vores børn og børnebørn. Min råd til folk, der kommer til Danmark, det er at være åben for at lære sproget. Jeg ved godt, det kan være svært at lære det. Det tog mig i hvert fald 3 år for at lære sproget, det danske sprog. Men det er så vigtigt for at kunne klare sig i, man kan klare sig i samfundet. Ikke? Og tilbyde din hjælp og være med til en frivillig forening. Vær dig selv og tro på dig selv. Og tro ikke på, at du er et offer i systemet, og at ingen vil give dig en chance, fordi du ikke kan dansk eller noget helt tredje.